Velkommen til derude, og rigtig hjertelig velkommen til noget mere Minecraft 172 Let's Play. Inden jeg faktisk lige begynder, så skal jeg lige have noget kaffe, fordi det er godt. Det er godt. Åh, det er jo godt. Det er jo pisse snilte. I denne episode, der skal der jo faktisk ske en masse, eller noget, fordi jeg ved ikke, hvor langt og hvordan der vil ledes med den her video, hvor langt den bliver. Men jeg har overvejet måske at lave den her til en halv time lang, og jeg ved faktisk ikke, om det er det, jeg faktisk skal tænke mig at gøre forpligteligt med den her serie, om den faktisk kommer til en halv time lang, fordi jeg vil jo rigtig gerne have, at den kommer en halv time lang, fordi jeg vil gerne nå i noget i episoden, og jeg har næsten allerede brugt et minut af mit liv bare på at lave kaffe, så det er sådan lidt fucked up, ikke? Så det er jo fucked up. Nu tager vi lige noget mælk her, og så er vi golden, ikke? Og så rører vi lige rundt i den, og så har jeg næsten brugt 3 minutter i mit liv bare på at brække. Så, yes. Jeg kan også lige fortælle, når jeg nu alligevel er i gang med kaffe, så kan jeg lige fortælle... Total luksus, det er pisse. Men jeg skal også lige fortælle jer, at jeg faktisk har gjort mit keyboard rødt. Fuldstændig rødt. Og det er på grund af, at selv min W-knap, som er lige her... nu lægger jeg bare det smærke nok. Lige her, der er min W-knap. Hvis jeg lige trykker på den en gang. Lige den her knap her, hvor jeg selvfølgelig går på den. Det er jo vældig fø. Men den min W-knap, den er fucked up. Så jeg skal lige have et eller andet fat i en skruetrækker, eller andet fucked up en skruetrækker, for at se lysdioderne, bare lige for at se, om det faktisk er en fejl i den, eller jeg faktisk er nødt til at tage selv mit kabel op og sætte det ind igen, fordi at hver gang jeg skifter den til en anden farve, for eksempel ved godt, det er pivet, men jeg har sat den til, at den skal være chroma, det vil sige, at den er fuldstændig random farve, så den rød. Der er der ikke nogen problemer. Men lige så snart den bliver grøn, der er der ikke nogen problemer. Men lige så snart den bliver blå for eksempel, så er det alle taster, der bliver blå, undtagen min W-knap, for den bliver grøn. Det er sådan lidt fucked up. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvad fuck der er galt. Så det er jo vældig nice, og vældig nederen, og very, very fucked up. Jeg ved ikke, om min lyd er bedre, fordi jeg har faktisk gjort sådan, at min mikrofon, den står opad nu, altså... Det kan klart blive forstået, hvis man lige har sprudlet frem til det der. Men... Altså, den er knækket. Ja, okay, ved du hvad, fuck det ikke. Altså... Han gider ikke engang fortælle mere om det. Altså, det er jo fucked up, altså. Men jeg gider ikke at begynde at rive... Ej, nu gider jeg ikke. Nu gider jeg ikke. Det er bailout. Nu gider jeg ikke at hive i den. Eller noget. Nu snakker vi bare, og det... Det kan godt være, det måske er sidste gang, vi faktisk har lavet Minecraft-serie med den her episode af den her... med mikrofonen, fordi jeg faktisk har tænkt mig at købe Razer. Jeg har måske overvejet at købe Razer Serene, fordi ikke Pro, men bare almindelig Serene, fordi jeg vil gerne have normal lyd, og jeg synes, at den her lyd, den kan man nu godt lige overleve på en måde. Men lige pt, så synes jeg altså en god gang lyd og en god gang ren lyd, det skader ikke ret meget. Så det er jo fint, og det er det, jeg har tænkt mig. Jeg har tænkt mig at købe den på komplet, og jeg mangler lige præcis 101 kroner og 64 kroner eller sådan noget lignende. Hvilket er fucking awesome. Og nej, det er det ikke. Det er fucking nederen, så jeg ikke har bestilt den, når jeg ser den her episode. Det er jo totalt nederen dumt. Ja, så er vi i gang. Kræftet med, ja. Godt. Vi har lige brugt 4 minutter i vores liv på det pis, og jeg skal lige lægge mig til at sove, kan jeg se. Planen er den her episode her, at vi skal lave videre på vores hus, altså vores main hus. Og det er jo vældig nederen og nice på en måde, kan man godt kalde det. Og vi har faktisk rundet de 98 subscribers. Vi mangler 2. Ikke for at være totalt nederen og bare sige, at det er et krav for, at I skal subscribe, men... Gør det, hvis I gerne vil have notifikationer på, at hvornår jeg lægger en video ud, hvis I føler jer underholdt. Bare gør det, fordi do it, altså. Men det er på grund af, at til de nye, der faktisk har overvejet måske at subscribe til kanalen, så er det på grund af, at der kommer en
100 subscriber special på kanalen, hvis I selvfølgelig er den 100 subscriber, der faktisk kommer på kanalen selvfølgelig. Og så kan I skrive på bloggen, som er efter den her video her på min kanal, om at, men jeg vil gerne lave en video sammen med dig. Og I hører rigtigt. Det er ikke altid, at normale YouTuber, de faktisk lægger en video ud med andre, subscribers. Nu er det på grund af, at min kanal den er forholdsvis stadigvæk lille, og jeg kan sådan set gøre det. Så det er sådan lidt. Og jeg har stadig ikke fået hentet normale, Java ned. Så Java version er stadig 64-bit versionen. Det tror jeg også, det er derfor, jeg lægger en lille smule. Så det er totalt nederen med min, min mobil, what the fuck. Notifikation om, at du har en ven, der faktisk har fødselsdag i dag. Good to know, men det er først i morgen, sådan lidt. Man får altid det der dagen efter, ikke? Man går allerede ind og tænker, okay, der, man læser ikke det der, der står bare en har fødselsdag. Man læser ikke om det der, der er i morgen. Så det er sådan lidt fucked up, så når man kommer ind og siger, okay, der er en notifikation om på Facebook, om at der er en ven, du har, der har fødselsdag, jamen så kommer allerede den der notifikation om, at på Facebook, jamen, det er først i morgen, ja. Men vi skriver det alligevel i dag, som er, selvom det er i morgen, men det er sådan, det er fucked up. Men det er bare det i dag, eller hvad? Ja, i dag har... Okay, fint nok. Åh, jeg troede lige, jeg skulle til at sige det der navn, der var... Sådan, det er fucked up. Yes. Nej, men do it, altså subscribe til kanalen, hvis I gerne vil have notifikationer om, hvornår jeg lægger en video igen, og hvis I følger jer underhold, selvfølgelig. Og hvis I gør, så husk at like og del den her video her, hvis I godt kunne den. Det må jeg selvfølgelig også gøre med andre videoer, hvis I ser dem. Men altså, hvis I er subscriber til kanalen, og hvis I gerne vil, jamen så skriv ned i kommentarerne på min blog, som er efter den her video her. Og gå ned og skriv i kommentarerne, at hey, jeg vil faktisk rigtig gerne spille med dig. Jeg har en lille pt kunde, der hedder Lasse, som jeg har snakket en del med, og surprise, også nede i kommentarerne, der kan I nok også kun se, at det er ham, der faktisk står nede i kommentarerne. Kan I ikke lige lave det om, og det er så lidt tilfældigt, altså sådan lidt 50-50, altså det er ham, og så plus jer, der faktisk skriver det i kommentarerne, fordi i pt, så er det kun ham, der er nede i kommentarerne. Der er lige noget kaffe, ikke? Altså. Der er for der. Nå. Vi skal se på noget dyr, eller det skal vi ikke, vi skal... Det var nøjende der. Vi skal kigge på vores hus en gang, fordi det er surprise, jeg lige har været derude. Men jeg har simpelthen skudt en masse, og vi skal også ned i minen. Og derfor så er det jo veldig nice, at vi faktisk er begyndt at gøre det nu. Så jeg skal lige have et... hvad har jeg den her? Der er ikke noget den der. Vent lidt, er det ikke stone vi har her? Det er brick. Okay. Hvad har jeg i den her kist? Jeg er fuldstændig væk, altså jeg kan ikke engang huske, fuck jeg har. Det er fucking dumt. Nå jo, jeg fandt også ud af noget i andet, når vi snakker om Razer og Razer Siren og sådan noget. Der kom faktisk i tanke om, at selv mit Razer headset, altså mit Razer Kraken headset, det er faktisk halvt død. Halvt død, fordi jeg har fundet ud af, at det faktisk virker. Men det er kun lige indtil man faktisk sætter den helt den. Okay, ved du hvad, fuck det, nu kommer det kraftigt med igen, det er klamme der, det jeg gider ikke. Jeg gider ikke det der pis, ah nej. Det bliver sådan noget, ej jeg gider ikke, det bliver sådan noget allermindelig grænset pis, og så kan jeg gøre den op til 50 plus, altså hvad skal ske? Jeg gider ikke. Jeg magter det ikke, og det er ikke engang på grund af, at jeg prøver at lave fis med jer, nej overhovedet ikke. Det er bare hver gang, at der er en, der, jeg ved, der er en eller anden derude, min subscriber, der bare sidder der og fischer rundt med, at vi klipper lige videoen, altså allerede, ikke? Altså bare lige det der, når han lige har siddet der, er måske bare lige har set, vi klipper lige der, og så se, også, og så laver han lige det der klip, og så kan han hurtigt misforstå, at det hedder knip, ikke? Altså det gider jeg ikke, altså jeg gider ikke, altså alting på en video, det misforstås på en fucking måde, altså hele tiden, every single fucking time. Og nu er jeg gået ind i huset igen, hvor fuck var det henne? Jeg går rundt som en eller anden forvirret høne i bur, altså. Ja, surprise, for jeg går faktisk kun rundt i fucking cirkler, mand.
Nå. Godt. Til de nye subscribers, så skal jeg lige fortælle jer, at når jeg spiller Minecraft og samtidig også snakker om, så er det jo... Så skal der så meget, at en IQ ikke også på 55%, altså... Der skal jo 2 IQ eller sådan noget... Jeg mener 2% IQ eller sådan noget, så skal man åbne en dør for eller et eller andet fucked up. Men altså... Noget helt andet... Det er... I skal ikke forvente, at der kommer til at ske en fucking skid i episoden, fordi når jeg faktisk sidder og optager noget Minecraft, ikke også, og man skal bygge samtidig, og man skal snakke samtidig, jamen så sker det her. Det er jo kraftigt med ligesom Symmetra, altså. Symmetra, what the fuck. Nå, lad os engang. Her har jeg fandme også været, altså hvad fuck, altså, hvad skal der ske? Hvad har jeg på mig lige nu? Jeg har et æg. Jeg skal lige kaste. Fedt, der kom ikke en skid af det. Godt. Jeg går rundt med... Vi skal ned i minen, fordi jeg skal faktisk have noget mere af det her granit. Og det jeg faktisk også har tænkt mig det her, det er at faktisk, der kommer en overetage. Fordi det vil jeg rigtig gerne på. Og det her, det går sgu da ikke op. Gør det der? Jo, det gør det. Det er fint nok. Det gør det. Det er fint. Det gør det. Det går fint op. Det gør det. Noget helt andet er, jeg faktisk også tænkt mig at gøre på kanalen, det er faktisk, at hvis jeg nu laver nogle CSGO cases åbninger, hvilket der kommer næsten stort set hele tiden, jeg slettede bare lige den her for nylig, fordi der kom blå items, og gav dem bare nederen over for mig, og det der kom til at ske, det var, at den lige pludselig gjorde sådan, at man plejer jo at kunne se, hvornår den stopper ens items, med hvad det er for nogen, der kommer. Men der var der lige pludselig, at der kom et eller andet med, at når man spinder en kasse, jamen så går der et stykke tid, og så lige pludselig, så kunne du ikke se, hvad det var for en genstand, du faktisk har fået. Og så kom den bare lige pludselig det der med, at jamen, jamen du kan ikke se, hvad det er for en item, du har fået, undtagen af det. Det er ligesom det der med, at du spinrunner, ikke også? Det andet, der hedder price runner, men det her, det hedder spinrunner. Det vil sige, at du åbner en kasse, og trykker selvfølgelig bare lige på inventar, eller... inventar, what the fuck. Inventory på engelsk, det lyder meget bedre. Og når du trykker der, jamen så var det lige pludselig, at du bare kan se det. Det er stort set den samme måde, som der faktisk skete, da jeg faktisk lavede min case-åbning på det tidspunkt. For godt og vel 14 dage siden, faktisk. Så, yes. Men jeg synes ikke, vi skal begynde at snakke så meget om det her ting, fordi jeg snakker af bræk, og jeg snakker af lort til, og det begynder at være fuldstændig random. Jeg tager lige en slurk mere her, ikke? Åh, oh, yes. Kaffe gav det halsen. Igen, alting kan misforstås. Jeg gider ikke at pisse længere. Nå. Godt. Vi skal ned i minen, og vi skal... Okay, vi har diorit. Er det ikke det pis, jeg skal bruge, eller det poly... Jeg skal bruge det her polyshise, tror jeg det er. Det er i hvert fald det her, vi skal bruge ned i minen. Og det mener jeg har en del af nede i på lag 12, tror jeg det er. Jeg mener det er lag 12, jeg faktisk har det. Ellers er det lag 11 eller sådan noget. Men jeg plejer ikke at lave en mine nede på lag 12 eller lag 11 faktisk. Så vi skal lige ned i minen, og så er det det. Og så skal jeg få ud af en underjordisk mine faktisk, fordi jeg har tænkt mig at gøre sådan, at i stedet for at jeg skal gå ud konstant ud igennem den her dør her, jamen så har jeg tænkt mig at gøre sådan, at jeg kan gå ned igennem jorden, og så ned igennem min mine på den måde. Fordi så er jeg lidt bange for, at jeg lige pludselig render ind i rundt i nogle monstre og sådan noget, det gider jeg ikke. Så vi skal lige ind i det her, vi skal lige ind under det der, og så er det det. That's it. Og jeg tror også lige, at jeg lægger med. Selvom det godt nok ikke kan noget med noget som helst at gøre, så det gør vi også lige. Bucket, den tror jeg sgu også lige sætter herind. Den er meget god at have, fordi den passer meget godt sammen ind til farming, sådan set. Så det er jo fint, og det gør vi bare. Så, yes. Skal lige se en gang. Vi har ikke mere på os, så derfor så gør vi lige sådan her. Op til. Jeg ved ikke, om der faktisk er ret mange, der er kommet tilbage på ferie, fordi jeg kan se, at altså som YouTuber, så kan jeg jo se, hvor mange afspilninger, eller det vil sige viewers på min kanal, at jeg sådan set har fået. Og der kan jeg se, at den er begyndt at gå en lille smule nedad. Jeg kan se, at der er folk, der måske er lige og... Altså det er jo... Ikke for at være nederen, men der er jo folk, der ikke har en iPad eller noget som helst. Total arrogant, Christian. Fuck you. Var der ikke lige et monster her? Var der ikke lige en zombie? Seriøst? Var der ikke lige en zombie?
Jeg kan høre zombien. Hvad mindre den faldt ned døde, eller er den fucked up? Oh, bloody son of a car! Du har kræftet mig lige så se Bethlehem rushe over en eller anden skaterpejl, jeg ved ikke. Oh nej! Prøv lige at fuck ud. Lad være med at tage mig bagfra. Eller, ja. Hvordan er alting kan misforstås? Fuck nu alt det pis, jeg gider ikke. Suck it. Fuck it. Det er det, jeg bare lige skal bruge. Hvor langt er der ned? Åh, hvis der ikke var vand der, ikke også, havde jeg været død. Fuldstændig. Hvorfor fuck ligger der blæk her? Det var da sgu da dumt og idiotisk. Om der var masser af det, vi faktisk skal bruge, så det var fint. Men jeg har tænkt mig at tage det derfra, hvor der er... Måske er et sted, hvor jeg faktisk bare kan gøre sådan, at jeg kan grave mig direkte igennem, i stedet for det bare sådan noget klippevæk pis. For det er mig i dag. Au. Det gjorde ikke det der. Jeg skal altså lige have noget mad her, kan jeg se. Nå, nu skal jeg jo tænke, i stedet for at tale. Fordi nu skal jeg tænke, hvordan fuck jeg kommer op herfra. Men der er lige noget jern her, det er jo også vigtigt i vores liv, bare lige at få en gang. Nu gør jeg den der dorte zombie der engang igen. Og den fucker stille og roligt op der igennem. Det er fint. Bare den ikke fucker mig op, så er jeg ligeglad. Altså, der er sgu ikke noget, der skal fuck mig op, fordi jeg hedder Christian, og jeg hedder Krista Gamer, og jeg hedder... Yes. Ja, det gør jeg ikke, men det er det, jeg sagde, ikke? Fordi jeg... Yes. Nu sagde jeg det igen, men det er ikke på grund af, jeg hedder det, men altså, fuck det. Nå, fuck nu det. Vi skal lige have fat i det her vand her engang. Yes, fik vi fat i vandet? Ja. Der er et eller andet galt med den der vand, altså. Det er en meget god taktik, det her. Til gengæld, så er det bare fucked up. Fordi man skal derover af. Okay. Det er en meget god måde at gøre det her på, men altså, det er også rigtig, virkelig, virkelig risikabelt, fordi du kan nøjes med at dø af det også. Det gider man. Og jeg mener ikke, jeg har ret meget kul, så det er også fint nok, at vi har fundet det. Hvis der er nogen af de nye subscribers, der selvfølgelig skriver nede i kommentarerne, selvfølgelig, det giver mening. Om at være med mit Twitch-pakker, jamen så er der et link nede i beskrivelsen. Og det er 128-versionen, fordi jeg begynder at lag instant, hvis jeg lige pludselig bare siger, jamen jeg vil gerne have en anden version af den. Og den der fucker der, den står stadig dernede, eller er i græskar, eller hvad? Eller hvad fuck er den ligner? What the fuck? Nå. Det der hul, det må jeg skulle lige vende med. Der er lige noget mere her. Det er fint nok, at jeg sætter ovenover mig, fordi det er jo på gangen, så det er jo fint. Så hvis der kommer huller og sådan noget her, men det er fint. Der er ikke noget, der kan spawne her alligevel, så det er jo fint at hente til, så det er jo fucker nice. Det der, det er mig, der er spike. Og der er til gengæld noget med kul her, ja, det er jo fint. Sådan der. Så skal vi faktisk lige over på den anden side, fordi jeg mener, jeg skal længere og... Det mener jo ikke, det der. Nå. Jeg skal længere ned. Jeg skal længere ned i scenen. Det her, det er lag 12. Og der er jo fint, fordi... Der har vi nemlig det, vi skal bruge. Og det er fint nok, at det er meme, det her. Og det er jo fint, at jeg har faktisk brainsmindet her, som I kan se. Og det har fået fuck og mange subscribers. Eller hvad hedder det? Ikke subscribers, men YouTuber. Fordi det er en meget god taktik at gøre det på. Jeg fik den faktisk af Brian i den tid, og så fik jeg den faktisk også af Gex for godt og vel 2 år siden. Da han faktisk begyndte at lave sin YouTube-kanal. Eller faktisk, da han lavede sin første episode for Minecraft 1, da var det et tidspunkt, hvor han kendte Camilla, ikke også? Altså, på det tidspunkt. Det er bare som om, jeg kender ham, men det gør jeg altså ikke. Jeg kender ham ikke. Det var på grund af, at jeg har set hans videoer konstant, every single fucking time. Så det var fint. Awesome good. Altså ifølge YouTube, ikke? Så er det sådan noget. Yes. Godt. Der var masser af det her granit her. Så det var fint, at vi har fundet det. Og på et tidspunkt, så håber jeg selvfølgelig også, at vi kommer længere ud i vores liv med selve verden, fordi jeg vil rigtig gerne også have fundet en klagebajer om, fordi det mangler jeg virkelig også en del af. Fordi jeg vil gerne lave et
ordentligt sted, hvor jeg kan lave en sandkasse til mine børn og sådan noget. Og så vil jeg også rigtig gerne lave en familie. Mangler bare lige en kone først, det er sådan, det er fucked up. Men ja, altså det er jo det, vi mangler, ikke? Altså det er jo fint. Så hvordan det lige skal realisere sig, hvordan hun skal se ud og sådan noget, det har jeg ingen idé om. Jeg har allerede nok problemer med, hvordan hun skal se ud i virkeligheden, så det er sådan, det er fucked up. Så ja, let's go. Let's go to get the fuck out of there. Kæft, der er meget af det her pis her. Eller det er jo fint nok, at der er det, men til gengæld så er det også bare nederen, fordi jeg sagde med min, det kommer bare til at se fucked up ud. Der var en gang, hvor den bare så fucked up ud, altså eller gør den så allerede nu, men der var på et tidspunkt, hvor den bare så fucking nice ud, at der ingenting var gået galt overhovedet. Der var ingenting, at der gjorde sådan, at det lige pludselig sådan her ud nede, når man gik. Og så lige pludselig bare, så kommer Crystal Gaming bare ødelægger det fuldstændigt, og så bare siger, fucker der, eller fucker jo, og så bare fuck hele lortet op, ikke? Typisk mig en nødskald jo. Yes. Men det bliver noget helt andet, det bliver fuldstændig, det bliver fucking dejligt med en ny mikrofon. For hvis det ikke bliver Razer Siren, jeg faktisk køber dem, så har jeg faktisk overvejet måske den røde. Jeg mener, at jeg kan ikke huske, hvad den hed. Den kostede 1200 eller sådan noget lignende. Det er jeg ikke synes er dyr, fordi hvis man tænker på, hvor god kvalitet den egentlig har. Fordi jeg har set selve... Altså Brian har den sådan set. Det var også derfor, jeg fik den her lille video. Hvordan den skulle være og sådan noget. Hvordan tingene skulle være og sådan noget. Hvordan det lød og sådan noget. Jeg kunne faktisk ikke høre. Den eneste forskel, jeg godt kunne høre i hans video. Den er godt at være ny. Så hvis det er den der par måneder, så er det jo godt, at han ikke er så ny igen. Så det er sådan, det er fucked up. Men, godt. Men altså... Det jeg i hvert fald har tænkt mig, det er i hvert fald, at jeg skal have måske den her Razer Siren. Og jeg kunne ikke høre nogen forskel på Razer Siren og faktisk den røde mikrofon på USB. Fordi jeg mener, at jeg ved ikke, om I kender det, men jeg ved ikke, om den der røde mikrofon på USB, om den faktisk har selve popfilter på sig. Fordi det kunne være fucking fedt. Fordi på selve Siren, jamen der har den det der med, at du behøver ikke en mørk stemme, for at det lyder godt. Fordi den optager sådan set i lys og mørk stemmen. Det vil sige, om du faktisk har en mørk stemme, og en, for eksempel, hvis du tager for eksempel, Robin Kaya for eksempel. Han har en, ikke for at være no hater eller noget som helst, men altså være hater for eksempel. Det er ikke, fordi han har jo meget, meget lys stemme, så... På en måde, så kan man ikke høre, at den fucker så meget op igen på hans stemme. Hvis man nu tager for eksempel, hvem har en mørk stemme, udover Brian. Det må være Lasse med hatten, det må være ham. Fordi jeg kan komme helt ned i det der toneleje der, hvor der overhovedet ikke gør ondt overhovedet for at nå det der stemmebånd der. Men hvis du har Razer Siren og den der stemme der til Lasse med hatten for eksempel, jamen, så kan du overhovedet ikke høre noget forskel overhovedet. Fordi selv ved den... Razer Siren, den optager i stort set alle former for, hvad det er for en lys stemme, om du nu har en mørk stemme eller noget som helst. Det er, den retter sig efter din, og det synes jeg fucking er nice. Og det ved jeg ikke, om den røde, den gør. Men skriv lige i kommentarerne nede i, flot. Skriv lige ned i kommentarerne, om den røde mikrofon egentlig har det der popfilter med. Jeg giver måske et link ned i beskrivelsen til, hvad det er for en, så kan I lige gå ned, fordi at man kan ikke regne med billedet. Det er ligesom på komplet. Razer Siren, den har også selve popfilteret, men på selve, for eksempel Robin Kajas video med unboxingen for Razer Siren, der kunne jeg se, at den ikke medførte. Og det, jeg tror, det medfører kun til, hvis du har, Razer Siren Pro-versionen. Og der kan du få sådan noget tripod til den og sådan noget, og hvordan de forskellige ting ser ud. Og jeg forstår ikke, hvorfor der er så meget forskel. Jeg forstår seriøst ikke, hvorfor der er så meget forskel. Altså, der er en ting, der er forskel ved, at der er Razer Siren. Det er, det eneste, der er tilbage, det er, at den kører på et lille USB-stik. Hvilket jeg synes er lidt nederen, fordi det burde måske være oppe i de der større mæssigt USB-klasser. For eksempel, hvad kan man sige, ens mobiltelefon for eksempel. Den kører med sådan et her. Altså, jeg tror faktisk, den kører med mindre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men den her, den kører den ikke engang med.
Jeg ved ikke, om man kan den overhovedet fokusere på den her. Det kan den ikke. Den er fokuseret på mit fjæs, fordi jeg er så køn. Så det er sådan lidt. Men altså, det kører på mindre end det her, hvilket jeg synes er ret nederen. I kan lige få den igen. Hvis den er lige. Jo, nu gad den måske lige at zoome ind. Sådan der, nu var jeg for pretty much alligevel. Eller så pretty alligevel. Eller pretty. Men det er det største. Hvad hedder det, USB-kabel til mit GoPro Hero 4 Edition, eller Silver Edition faktisk. Det vil sige, at den faktisk Razer Serene, den kører faktisk med mindre USB-stik, hvilket jeg synes er lidt dumt og nederen. Det er nok det eneste minus, jeg synes, der er ved det. Til gengæld ved Razer Serene, der er det sådan, at du kan tilputte lidt færre, hvad hedder det, hvad var det, den kørte med? Jeg kan ikke huske, bare på et, den kørte med i hvert fald med et andet, anderledes kabel i forhold til med Razer Serene. Den gør. Og det er den eneste prisforskel, der faktisk er. Det er det eneste. Det er et kabel, der er prisforskel på. Så den kommer op på de der 2.390 kroner, hvor den originale Razer Serene, den koster 1.690 på komplet. Næsten 1.700 faktisk, for at sige det. Bare lige for at sætte 10 kroner op i, ikke? Så det synes jeg i hvert fald er ret nederen. Men i hvert fald så i hvert fald overvejet at købe den, fordi den er virkelig awesome. Og den også bare på grund af, at man har for meget for Razer. Det nytter ikke, at man lige pludselig bare siger, vi skal have en ny mikrofon, og det skal være inden for noget helt andet, selv vi har Razer over det hele. Vi skal have noget, der bare skal lade sig ud. Vi skal have noget, der hedder Logitech, lige pludselig. Fuldstændig hul i hovedet, ikke? Vi skal have noget, der hedder Logitech, lige pludselig. Hvorfor skal du have Logitech, dit fucking tart? Altså ikke noget, fordi det er noget at hate, altså hate på nogen måde, for grund af, at det er Logitech eller noget som helst, men det er på grund af, hvorfor skal man lige pludselig bare skille sig af med alt lortet? Altså, virkelig. Altså med, at man lige pludselig siger, vi skal lige have fundet ud af, at det... Flot. GG. Jeg glemte jo selvfølgelig lige at lade det at pisse om. Sådan der. Så er vi i gang igen. Ej, men det er jo totalt dumt. Altså, jeg synes faktisk, det er ret dumt. Det er, at man lige pludselig bare siger, jamen vi skal have Logitech, selv vi har Razer som Black Widow Chroma tastaturet, vi har et Razer Kraken Pro headsettet, vi har en Razer Cup her, ikke, som I nok ikke kan se, jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg ved ikke, om I kan se selve mærket på den, hvis I lige gør sådan her, der kan I lige måske, jeg ved ikke, hvis I måske lige sender noget lys på, så kan I måske godt se det. Ja, jeg ved ikke, om man kan se det, hvis jeg lige gør sådan her, for eksempel. Der kommer selvfølgelig... whatever. Det er i hvert fald Razer, ikke også? Og så har jeg Razers kasket på, ikke også? Og så har jeg Razers smykke, som hænger over på knagen lige pt. Og så har vi lige pludselig bare et... Ja, men altså, jeg ved ikke om... jeg ved ikke, om jeg har mere om det. Fordi Razer, de laver fede ting, og de går op i det der med, at de efterligner ikke på nogen måde nogen andre, for eksempel Logitech eller noget som helst. Altså de gør bare, som det passer dem. De gør bare sådan, at de lever deres eget inden for deres deres materiale, om hvordan de skal se ud og sådan noget. De efterligner overhovedet ikke noget som helst, og Logitech, de sidder bare der og bare, vi skal finde ud af, hvad vi kan nu. Altså det der med, at det, jeg ved godt, at det er totalt, det er ligesom at være YouTuber. Det er svært lige pludselig at finde på, hvad man egentlig skal sige i sin video, fordi det allerede er blevet sagt af andre. Ligesom for eksempel, jamen, hej, jeg er ChristaGaming.dk, det lyder bare som om, det er bare, hej, jeg er Lasse med hatten. Altså det, man kommer til at efterligne alle alligevel. Og det er det, som Razer og Logitech også på samme tid gør. De sidder også bare der og tænker, hvad kan vi gøre, altså vi... De efterligner jo sådan set The Razer alligevel, når vi sidder og laver de her materialer alligevel. Og udsynsmæssigt, hvordan det skal se ud og de der ting, og hvad fuck kan vi gøre, altså? What the fuck can we do? Altså, jeg sidder bare der. You cannot do it so much. Så det er nederen, og det er nederen at være i Logitech lige nu, synes jeg. Især der, hvor man skal tænke, hvad kan vi gøre, altså? Hvad kan vi gøre bedre og sådan noget, de forskellige ting, altså det er jo, det
jeg kunne godt forestille mig, at det er svært at finde ud af, hvad man egentlig kan gøre af de forskellige ting, hvordan materialet skal se ud, hvordan tingene skal se ud. Og for eksempel Razer's Autobus, den er jo fucking fed, og den kører med, jeg kan ikke huske, 32 eller sådan noget. Mener det var 3200 dpi, den kørte, ja, eller sådan noget lignende, eller så var det 64. Jeg tror faktisk, det var over. Fordi min mus, den kan komme på 6400, eller 6400 faktisk, for at være totalt dum. 6400 kan den komme op på selve min mus. Lige nu så kører den på 3500, det er den normale standard måde, lige pludselig jeg bare kan sige det, hvis man kan sige det sådan. Fordi jeg er måske ikke lige den der måske ikke lige sige, altså for eksempel, jeg var hjemme hos en af mine venner, fordi han har Autobus. Hvad hedder det? Han er jo Autobus. Han er også racer fan på den måde. Han har også det der Racer Black Shark, der er det headset med popfilter og hele lortet på, hvad hedder det, selve mikrofonen. Det synes jeg fucking er fedt. Og men samtidig så var der også det, at han lige pludselig også sagde, at hvad hedder det, at jeg lige pludselig kunne smutte hjem til ham forbi og sådan noget, okay, og vi plejer altid at gøre det lige efter frikvarteret og sådan noget, det kan også bare blive forstået på højt muligt. Men han er gammel LoL-spiller, der er han faktisk stadigvæk. Jeg mener, han faktisk er på vej op til Diamond, eller var han der guld, hvad han var op imod? Jeg tror, det var guld eller sådan noget lignende. Men der var det lige pludselig sådan, at han lige pludselig kom op, og så sagde han, hvad hedder det, at prøv lige at røre ved den her mus her, fordi det var lige en dag efter, eller det var faktisk en dag før. Nej, det var det ikke. Hvornår var det? Jeg kan ikke huske det. Han havde i hvert fald fået den, og så kom jeg hjem til ham, måske om tirsdagen for eksempel, når den kommer mandagen. Så tænkte jeg, jeg skal lige prøve at komme hjem til ham lige efter. Og efter noget stykke tid og sådan noget. Og så tænkte jeg, okay, vi prøver lige at tage et godt og vel hjem til ham. Og så tænkte jeg, okay, vi gør det, og så tager vi hjem til ham. Og så lige pludselig, fordi han er jo LoL-spiller, så skal han være hurtig på ens mus og sådan noget. Og det er han så også, kan man så sige, ikke? Fordi han har den helt op på det øverste, på hvad hedder det, bitway i sekundet. Og sådan bare der, jeg tænker, what the fuck kan overhovedet styre den, marker? Altså, hvordan fuck kan du overhovedet gøre det der? Men så bare der, med 3500, siger jeg bare til sig selv, det her, det kan jeg ikke. Allerede med, jeg mener, at det er 1800, der kommer efter 3500, jeg mener, det er det. Og så lige pludselig 5.000, og så mener jeg, at det kommer, jeg mener, at det er 3.500, og så kommer 5.000, og så kommer den sidste punkt, så på min, det er 4.000. Eller det er det ikke, det er 6.400, undskyld. Og allerede der, så synes jeg fucking, det er svært at bare holde styr på den, fordi man sidder bare der og tænker, okay, fuck, jeg kan ikke styre den. Og vi sidder bare der, nej, det kan du ikke, og man sidder bare, fuck. Men igen, han er jo LoL-spiller, og så ja. Så jeg kom hjem til ham, og jeg synes, Autobus er en fed mus. Til gengæld så har den utrolig mange knapper. Jeg mener, den har 12 eller sådan noget lignende, mener han sagt. Programmeringsknapper. Nede BT, så har jeg jo den makro, der gør sådan, at jeg kan slå 10. Jeg mener, det er 500 blocks på et sekund. Snebold, det hedder det. Undskyld, ikke blokke, fordi det er for meget reserve, tror jeg. Men der var på et tidspunkt, at for eksempel, hvis man nu kommer ind på makro for eksempel, jamen så lige pludselig, så var det lige pludselig, at på et tidspunkt, der kan jeg huske det, at Minecraft var ikke så vild med, at man brugte makro på det tidspunkt, der kan jeg huske. Fordi der var lige pludselig bare sådan, at hvis du brugte makro for eksempel, jamen så trykkede det lige pludselig ud på nogle forskellige ikoner ud på, hvad hedder det, skrivebord, og der tænkte den, okay, fuck, what the fuck can I do? det er nederen, men det har de fået løst nu, fordi nu kan makro godt tage i brug, ved, at når man spiller Minecraft, og det synes jeg er fucking fedt. Og det har de også bare godt at vælge et stykke tid om at lave. Ja, det gik faktisk hurtigt, synes jeg. Jeg tænker, jeg kan ikke sætte den op til en halv time, eller 30, nej, ikke engang en halv time, jeg tror bare, jeg sætter den op til en time, fordi vi hygger os, og jeg har noget at snakke om, og det er fint, og jeg kan mærke, at jeg er mere, hvad hedder det, åben for jer lige nu, Peter, altså jeg kan mærke det, jeg kan fucking godt mærke det, jeg tror faktisk, det er kaffen, der gør det. Sådan der, så er vi kraften ved i gang igen.
hold da kæft, det egentlig begyndte at ligne noget. Altså selvfølgelig et hus, men hold kæft, det begyndte at ligne noget. Kæft, det er fedt. Jeg skal lige have fundet ud af, hvor fuck jeg gør af trappen. Om den skal være sådan en vindeltrappe, der bare går sådan her. Eller et eller andet fucked up, eller hvad den nu kommer til at være. Så det må jeg lige finde ud af. Hvordan det lige skal finde ud af, om hvordan det kan lade sig gøre. Jeg ved ikke, om jeg kunne lave nogle søjler på den måde, at den kommer til at være sådan her, for eksempel. Jeg ved ikke, om det kommer til at se dumt ud. På nogen måde. Jeg synes faktisk, det ser fedt ud nok. Og der så kommer et vindue derop. Det gør det nok. Det vil sige, den kommer nok til at være... Er den ikke 4? 1, 2, 3... Okay, den er 4. Det kommer til at være et højt hus. Men det er lige meget. Altså, det er vores main hus, og der skal være noget inde i det. Og det her, det bruger vi så bare til, at vi udforsker, kan man godt kalde det. Det bliver nok revet ned på et eller andet tidspunkt, når vi har fået masser af TNT. Fordi lige nu så er masser af gunpowder, og nu fucker min mus op igen, sådan der. Sådan. Så det er jo fint. Eller ikke fordi min mus det gik ned, men altså, at jeg prøvede musen, og der tænker jeg bare, han har den jo op på det øverste, og det tænker jeg ikke på. Så derfor tænker jeg, okay, jeg prøver lige for første gang, og bare lige at trykke musen hen mod højre, fordi der var ikke nogen ikoner og sådan noget, så hvis jeg gør noget forkert, så var der ikke noget med det. Så var der nemlig ikke nogen ikoner, nemlig, fordi han har også to skærme, men så tager jeg den bare på hans main skærm, rækker den forsigtigt hen, og så lige lave sådan her, altså. Jeg mener, den mus, han har, den kan han lave den her på, altså. Bare et lille skub. Bare sådan her. Der har han allerede rundt om sig selv. Altså, det er jo virkelig fucked up, altså. Tænk at spille Minecraft, eller hvad hedder det, ja, Minecraft med det, og prøv lige at tænke at spille CSGO med den tilstand. Og hvis I ser den her video her, hvor meget har I jeres DPI så på? Og hvad er det bedste, og hvad for en DPI kan I godt lide den på? Altså, min er jo som jeg faktisk har sagt nogle gange nu, det er faktisk, at den skal være op på de 6400, fordi det er nok det bedste. Eller ikke 6400, undskyld. Det er det højeste min. Lige målningen for DPI. Den der standard, der må jeg nok sige, okay, der kan jeg finde ud af at holde styr på den musen. Det er det, jeg bruger lige nu. Det er på 3500, fordi det kan jeg finde ud af at styre. Men hvor meget har I på, altså med DPI på musen? Det må jeg gerne skrive i kommentarerne, fordi det kunne være fucking fedt at vide. Så det må jeg meget gerne skrive i kommentarerne, hvis jeg har lyst til det. Det kunne være så fucking morsomt. Godt. Vi skal lige... det her... jeg mener, vi godt kan lave noget awesome ud af det der, så jeg laver sgu lige noget i gang, ja, ikke? Jeg laver sgu lige noget, ikke? Vi laver lige noget. Vi laver lige nogle bukser, ikke også? Ej, ved du hvad? Jeg synes, det er fedt at gå rundt numsen bare. Og man kan se den der... Vi har, ikke? Så derfor så tror jeg, vi lave den her lille fucker der. Sådan der. Det der, det er nok det bedste lige nu. Og så tror jeg faktisk, at man kunne gøre det her, at man lavede... Later... En... Sort... Godt. Boopty, så er vi kraften med sort. Lad os lige prøve at tage det til first person. Fuck, det er fedt. Fuck, det er fedt. Fuck, det er fedt. Og det eneste, der står nu, det er OK. Men der står altså DK. Så hvis vi finder vej på en server. Det minder faktisk om noget. Jeg har dog ikke hørt noget stadigvæk inden for, hvad hedder det, Colonel's Brothers. Fordi det er godt at være et stykke tid siden, han har faktisk lagt noget ud på sin kanal. Det vil sige 6 dage til gengæld. Men who knows? Altså, who give us fuck? Altså når han lægger en video ud, når han lægger en video ud, altså sådan det. Og når jeg så ikke har lagt en video ud, jamen så er det det. Altså hvis jeg ved ikke, om jeg bare skal prøve for sjovt at bare optage ind for hans server, fordi... Jeg ved ikke. Man plejer altid at være stik modsat, når man tænker, når man ikke har fået noget svar, så er det jo garanteret bare et nej. Men det er det åbenbart ikke for mig åbenbart, så nu er det bare totalt omvendt. Det vil sige, når man ikke har fået noget svar, så gør man det åbenbart. Det ved jeg ikke om her. Har prøvet eller noget som helst. Hvis I ikke har fået noget svar fra jeres mor og far, om I må låne 100 kroner, og man lige pludselig godt må, når man ikke har fået noget svar, efter noget godt et stykke tid, for måske for en måned, så må man nok allerede godt. Har I ikke sådan? Altså, det er det garanteret. Altså, det er fuldstændig, altså. Det er det garanteret. Det er det. Det er det fuldstændig. Fuldstændig garanteret. Yes. Men altså,
Det er det garanteret. Altså, jeg må garanteret godt optage en for en server. Det har han garanteret ikke noget mod alligevel. Håber jeg selvfølgelig ikke. Nå, nu skal jeg lige se en gang her, fordi vi næsten allerede brugt stort set hele vores liv på den her episode her. Vi har ikke lavet så meget, udover vi snakker om Razer, Cyrene og alt muligt andet. Og der er det der får der, der også stod og glod på os før. Den har kraftigt med stået en time. Kæft, det nederen liv, den har. Siger jeg og går rundt forbi og som et eller andet høne i bur, altså. Nå. Hvad skal vi have lavet? Hvad fanden skal vi have lavet? Ja, vi skal jo faktisk ned i minen stadigvæk igen, faktisk. Og det her, det tager vi også lige med for en sikker skyld, fordi vi skal jo sådan set have lavet videre på vores hus, jo. Og mainhuset, det kommer til at tage godt og vel et stykke tid, faktisk bliver færdig, fordi igen, den skal så være 8. Den skal så være højere end det her, kan jeg så fortælle jer, fordi den her højde, den kan godt overleve med, fordi den er ikke ret høj, og selvom man står hovedet op i loftet, men så går det ikke ondt på mig. Altså, det gør det. Jeg kan stadigvæk også brænde ind i huset. Den er til gengæld 4 høj også, er den, ikke? Jo, den er på samme højde som det der hus derovre. Så det er jo vældig nice. Så nu skal jeg lige have noget glas. Og det har vi masser af idéer. Og 22, det må være nok, fordi vi skal nemlig lige have gjort sådan, at vi, så vi ikke bare springer ud igennem vores vinduer konstant, fordi det magter vi ikke. Se om han du skal jo ordne glasset til sidst, jo. Ikke følge mig, fordi det er selve mit glas inde i mit hoved. Jamen, what the fuck sker der her? Altså, det der ikke det, der sker inde i mit hoved, men what the fuck sker der her? Der skulle da en fejl her, ikke? Eller jo, det er der. Godt spottet. Godt sproget. Nå. Vi skal lige have rykket det her en tand. Hvilket er tage ned, er det dumt. Men altså, det er nok nødt til. Altså, det er jo fucking dumt. Altså, det. Høj kæft, det spiller tid, ja. Så vi skal have den der fucker der. Vi skal have noget mere glas her. Og vi skal have polysites der. Nå, det er fordi, jeg lavede en fejl her. Det kan sgu da ikke være. Der er langt fuldstændig noget, der er gået galt. Altså. Yes. Det ligner lort. Men altså, jeg synes faktisk, det er okay. Jeg skal lige have fundet ud af, hvad jeg kan gøre indimellem det der. Om der skal være et glas. Altså et panoramaglas. Altså det er ligesom det der. Altså det er på grund af, at jeg er optifine på, at man skal være inde på den rigtige. Altså det var noget lort, da jeg faktisk lavede optifine. Og det der. Men jeg har faktisk lavet, hvis I gerne vil have Optifine på jeres Minecraft, og I synes, det ser fedt ud, og I gerne vil have et boost, som for eksempel, lige nu så kører jeg med 135 FPS, når jeg faktisk sidder og optager i min lille rum her, min lille crib sammen med jer. Yes. Altså, hvis I gerne vil have en tutorial om det, men så jeg kan gå ned i en playliste, gå ind under tutorials, og der ligger min Optifine version også derinde, hvordan I får Optifine på det, og det synes jeg fucking nice, og det kan I bare gøre. Gør det. Jeg skal lige se en gang. Jeg mangler mad. Jeg vil dø en gang her. Cookie? Mad? What? Jeg tror sgu lige lave noget ordentligt armor her, fordi jeg kan lige så godt få lavet det. Vi skal forlade det jo. For helvede. Sådan der. Hvad mangler vi så? Mangler sko. Det er jo det, vi mangler jo. Mangler sko, og så mangler vi ikke mere jo. Det er flot. Sådan der. Yes. Så er vi kun et læder tilbage, og så mangler vi kun lige noget mere. Blik. Nederen jo. Op til sådan der, så lad os lige prøve at gå ned i vores mine en gang, fordi vi skal lige have ordnet en masse sjag. Fordi vi skal faktisk have gjort sådan, at vi kan få kondenseret vores hus færdigt jo. Så det skal vi også lige have gjort. Og det er fint nok, at lortet er ved at gå ned. Jeg skal lige se en gang, okay, vi høster lige den her marke her en gang. Hvordan fanden går vi herned uden at fucking ødelægge pis der? Jeg tager lige den der med, for en sikkerheds skyld. Bare lige fordi jeg ved, at den her den går i stykker.
Jeg ved ikke hvordan, jeg har prøvet crouch, men det synes jeg sgu heller ikke virkede ordentligt. Så må jeg sgu lige lave noget brød ud af det her. Sådan der, vupti vupti vupti, masser af gutti. Eller, yes. Sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Jeg skal faktisk til at skynde mig lidt med det her, fordi at, kan jeg mærke, at jeg får faktisk en lille smule paranoia af, når det er så fucking nat allerede, fucking mørkt, og jeg gider ikke det pis. Jeg gider ikke at møde creeper nu. Nu er det jo kraften for det der, når jeg har Optifine på, og I bruger den her tetrapack, som jeg bruger. Men det er så ikke engang Optifine, der gør det. Det er selv mit tetrapack, der gør det. Så er de begyndt at være sorte nu. Altså creeperne er jo ikke. Og det får jeg faktisk en lille smule paranoia af, fordi at det dukker bare op udtider det altid, jeg gider ikke. Så det er meget dag. Det jeg synes der faktisk er nice, det er faktisk man kan se hvor mange dage man egentlig har levet i PT. Og vi har levet i 37 dage. 37 dage har vi levet i vores Minecraft verden i løbet af hver episode af det her. Jeg ved ikke engang hvad episode er det her. Jeg ved ikke. Who knows altså. Jeg ved ikke hvor mange episoder det her det er i. Altså det ved jeg ikke. Jeg må dog bære jo. Men ja, altså til de nye, der kan jeg fortælle jer, hvis I ikke har set de andre episoder af Minecraft, så må jeg gerne skrive i kommentarerne om hvad jeg egentlig kan begynde at lave i mine videoer. Altså i min Minecraft Let's Play for eksempel, fordi jeg er faktisk altså giv mig lidt hvad kan man sige, noget boost over hvad jeg egentlig skal begynde at lave. Altså build, altså på den måde. Ikke på grund af, hvad jeg skal begynde at lave på min kanal, men altså på grund af, at jeg vil gerne vide, hvad jeg egentlig kan begynde at gøre i mine videoer. Det lyder bare som om, det er fuldstændig det, jeg egentlig mener. Men begynd at skrive ned i kommentarerne over. Skriv ned i kommentarerne om, at jamen, du kan begynde at lave en mølle eller et eller andet for eksempel, eller et eller andet fucked up. Bare skriv et eller andet ned i kommentarerne, fordi jeg tjekker dem alle sammen. For eksempel Lasse, han har fået han har sådan set fået sin vilje af, han faktisk har fået, okay. Han har ikke fået sin vilje. Det er det ikke, altså. Han har fået, det er det ikke, men altså, han har fået, hvad hedder det, hvad kan man sige, fået svar på sine spørgsmål rimelig hurtigt, og det skal jo også nok være på jeres spørgsmål, hvis I har noget. Eller om et eller andet. Og så må man gerne skrive et kommentar om de forskellige ting, som jeg faktisk har nævnt, og med Razor Sirene, og det var så ikke Razor Sirene, jeg faktisk snakkede om. Det var min, den anden røde, den der, fucker det, jeg ikke husker, hvad hedder. Den røde, røde USB, mikrofon, tror jeg bare den hedder. Tror jeg i hvert fald bare den hedder. Nu må bare tage i hvert fald det, vi kalder den nu i hvert fald. Så hvis den har andet navn, jamen, så er det det, altså. Det kan jeg sgu ikke rigtig gøre noget af det. Sådan der. Ej, der er noget guld her også. Ej, hvor nice. Hvad lag er det her? Det er lag... Det er lag 7. Det vil sige, lag 8 er det her ned. Okay, lag 6. Ja, okay, det går mening. Det giver jo... Det giver jo kraftig mening, jo. Yes. Godt så. Så er det jo bare op igen, jo. Vi skal bare lige have med af det her polysize, eller polysize, jeg ved ikke om jeg fuck med at udtale det her pis. Så. Det var jo nice. Minecraft stone er det åbenbart noget, der hedder. Hvor fuck hedder det Minecraft stone? Det er sgu da ikke Minecraft sten, altså, hvad snakker I om? Apodyrx. Godt, vi går op igen. Kom så. Så har jeg faktisk lyst til at lave mit deorit her om til selvfølgelig det vi skal bruge for at simpelthen at kunne lave det her selvfølgelig. Og så er det jo meningen at vi bare skal get the fuck out of there. Så bekræfter mig igen. Jeg ved godt alt det der klitning pisse der, men altså man kan jo kræfte det ikke lære med det, altså det kan man jo ikke. Det er man så nødt til, fordi at det er sådan lidt fucked up, ikke? Men altså det er man nødt til, og det er jo nederen. Yes.
Første gang ever har jeg lavet en Minecraft Let's Play på en time lang sammen med Razer og det hele. Razer Cup, Razer Shit. Yes, altså det er jo bare fucking awesome, det ikke? Snart en Razer Siren, hvis jeg snart køber den selvfølgelig. Og hvis jeg selvfølgelig mener, at... altså jeg ved ikke... Nej, jeg gider ikke. Jeg har tænkt mig at købe Razer... Right? Jeg har tænkt mig at købe Razer Siren. Og det har jeg tænkt mig at gøre, på grund af, alt er inden for Razer. Alt er fuldstændig inden for Razer. For satan i hihuhi! Det er kraftigt varme, den der. Men altså, det er første gang, vi faktisk har lavet en video med Minecraft 1.8.4, tror jeg det er. Er det ikke? Ej, 1.8.7. Har jeg så forkert i så lang tid? Hold da kæft, det er dumt. Hold da kæft, det er dumt. Jeg har ikke engang lagt mærke til. Jeg har snart 1.8.4 konstant. Sagde jeg også det nu? Jeg kan ikke engang huske, hvordan fuck jeg startede. Alt det der pis. Jo, selvfølgelig over Razer, ikke? Men altså... Flot. Umiddelbart er der igen en institut. Tak fordi I smager fra den her video her. For noget Minecraft 1.8.7. Let's play. Og hvis der er folk, der faktisk har fulgt med i hele episoden, jamen så skriv ind i kommentarerne om, hvordan... hvordan I... Altså, skriv kommentarerne. Om I faktisk har levet i så lang tid, at I faktisk har set den, uden at faktisk skal spole. Fordi der er nogle af de her folk, der faktisk så gør. Det var også derfor, at alting kunne misforstås. Det var også derfor, at jeg faktisk lige pludselig bare fucker helt op. Med at det lige pludselig bare stoppede med din sætning. Så det var ikke meningen, at det lige pludselig bare skulle sige, hey, hvorfor blev der klippet sådan der? Jamen, så er det mig, der fuldstændig stoppet, fordi jeg ved, du klipper i din video. Og det kan lige pludselig bare misforstås, at jeg lige pludselig hiver op i den, ikke? Eller, altså mikrofonen for helvede. Umiddelbart er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Og hvis I godt kunne lide den, jamen så husk selvfølgelig at like og subscribe til kanalen. Og få notifikationer om, hvornår jeg lægger en video ud igen for noget mange. Men ja, klip igen. Det er ikke dig, der klipper, for roligt. Det er meningen, at det skal klippes. Jeg ved ikke. Men ja, altså tusind tak, fordi I så med. Husk at dele videoen også samtidig, og så håber jeg selvfølgelig, at I skriver i kommentarerne, hvad jeg kan lave i min Let's Play i min Minecraft, hvad jeg kan begynde at bygge. Og i næste episode, så håber jeg selvfølgelig, at vi kommer til at gøre sådan, at vi kan komme videre i vores byggeprojekt, i vores main house. Så ja, tusind tak, fordi I så med, og ja, vi ses, og hej hej.